Velkommen til Økonomichefen, stedet hvor du bliver chef over din økonomi, i stedet for at den er chef over dig. Mit navn er Kasper, og i dag skal vi se, hvorfor det virkelig godt kan betale sig at begynde at investere, når man er ung. Hvis du gerne vil undgå at ende ligesom Nicolas Cage rent økonomisk, så giv den her video et like, så fodrer det algoritmen til at lave endnu flere deepfake videoer med ham. Og Sylvester Stallone. Det passer ikke, men jeg håber, I har set dem. Hvis ikke I har, så prøv lige at gå ind og tjekke dem, fordi de er simpelthen geniale. Really? Så lad os komme i gang med at blive unge igen. Jeg håber, I nyder det gode vejr og solen og jeres ungdom derude. Den allerstørste fordel ved at være ung, det er tid. Det er simpelthen the number one benefit, man har som ungt menneske, det er, at man har tiden foran sig. Som I ved, så er tid penge, og det gør sig især gældende på aktiemarkedet. Derfor kan det være en rigtig god idé at starte tidligt, sådan at ens penge har længere tid at arbejde for en i. Forklaringen på, hvorfor tid er så vigtigt, når det kommer til investering, det hedder renters rente, eller rentes rente. Nogle kalder det renters rente, nogle kalder det rentes rente. Jeg har lavet en dedikeret video, der forklarer renters renteprincippet med nogle mere detaljerede regneeksempler. Den kan du se her, hvis du er interesseret. Men i forhold til den her video, så er det vigtigste ved renters rente, at for hvert år, der går, så vokser dine penge hurtigere, end de gjorde sidste år. Normalt, når vi arbejder, så får vi en bestemt løn per time eller per måned. Det vil altså sige, at vores indtægt den er bundet op på vores tidsforbrug. Hastigheden, hvormed du tjener penge, det er den samme, fordi du modtager et fast beløb, der er bundet op på en fast tidsperiode. Men når du investerer, så fungerer det på en helt anden måde, fordi der øger hastigheden sig over tid. Prøv at se det her. Her kan du se tre forskellige eksempler på, hvor man investerer 1000 kroner om måneden i en eller anden periode. I alle eksemplerne, der stopper man med at investere, når man er 50 år. I det ene, der starter man, når man er 40. I det andet, der starter man, når man er 30. Og i det tredje, der starter man, når man er 20. Det vil altså sige, at man investerer i henholdsvis 10, 20 eller 30 år. Og vi investerer altså de her 1000 kroner om måneden. Og det, I så kan se hernede, det er, hvor mange penge, vi kan regne med at have, efter investeringsperioden er slut. Så hvis man investerer fra man er 40 til 50 år, så ender man med 177.403 kroner. Investerer man fra man er 30 til man er 50 år, altså i 20 år, så kan man forvente at ende med 526.382 kroner. Men investerer man helt fra man er 20 år til man er 50 år, altså 30 år, så ender man med 1.212.876 kroner. Og det er selvfølgelig lidt misvisende, at jeg siger de her tal helt ned til det enkelte kronebeløb, fordi så præcis er de selvfølgelig ikke. Men de er udregnet på baggrund af, at man kan forvente, at markedet stiger med 7% gennemsnitligt per år. Og det er klart, det vil aldrig ske helt præcist i virkeligheden. Men her er der altså bare regnet ud med 7,0000% stigning, og det giver altså de her tal. Men så er der måske nogle af jer, der tænker, at jamen, hvis vi investerer i 30 år, så lægger vi også selv mange flere penge i opsparingen, end vi gør, hvis vi investerer i 10 år. Så hvor mange af de her penge er egentlig bare mine egne penge, som jeg får ud igen? Og det er her, det bliver virkelig interessant. Fordi hvis vi trækker det fra, som vi selv har smidt i puljen, og kun kigger på rent afkast, så er det, vi kan begynde at se, hvorfor det er så vigtigt at gå i gang tidligt med at investere. Fordi i det eksempel, hvor vi investerer i 10 år, der er vores afkast kun på 57.000 kroner. Det er stadigvæk gode penge at tjene. Men ved at investere bare dobbelt så lang tid, altså 20 år, så bliver det beløb, vi tjener, ikke dobbelt så stort. Det bliver mere end 4 gange så stort. I kan se her, at hvis man starter, når man er 30 år, så ender man altså med 286.000 kroner i afkast. Og det er netop på grund af renters rente med, at penge de stiger hurtigere og hurtigere. Man får simpelthen eksponentielt flere penge ved at fordoble tiden. Jeg kan huske et meget klart eksempel fra fysik i folkeskolen. Og det er, at når man cykler, hvis du så kører dobbelt så hurtigt på cyklen, så bliver vindmodstanden ikke også bare dobbelt så stor, men den bliver derimod 4 gange så stor. Og det vil altså også sige, at hvis man så kører 4 gange så hurtigt, så bliver vindmodstanden 16 gange så stor. Så vindmodstanden stiger altså eksponentielt med hastigheden. Og det er det samme med investering. Afkastet det stiger eksponentielt med tiden. Og der hvor det virkelig bliver sjovt, det er hvis vi kigger på det eksempel, hvor vi starter som 20-årige. Fordi her der kan I se, at ud af de 1,2 millioner, som investeringen er på, der udgør afkastet næsten 853.000 kroner. Og det er klart størstedelen af hele investeringen. Og det betyder altså, at når vi investerer over en lang periode, så kommer vores afkast til langt at overgå de penge, vi selv har smidt ind. Det vil altså sige, at de gratis penge, vi får, kommer til at udgøre langt størstedelen af porteføljen. Der kan vi se, at hvis vi først starter, når vi er 40, så udgør afkastet kun cirka en tredjedel af investeringen.
Hvorimod hvis vi starter allerede når vi er 20, så udgør den næsten 3/4 af investeringen. Så ved at smide 240.000 kroner ekstra i puljen, så kan du altså forvente at få omkring 800.000 kroner mere i afkast. Du tjener altså ikke bare få ekstra penge på at starte 10 eller 20 år tidligere, men derimod helt enormt mange ekstra. Det virker kun, hvis du ikke sælger dine aktier i den her periode. Så snart man foretager et salg i investeringsperioden, så påvirker man det her forventede afkast. Og det kan være i en god retning, og det kan også være i en dårlig retning. Det kommer an på, hvornår man sælger og hvad man sælger. Så medmindre man har en anden gennemtænkt strategi, så er det bare rigtig smart at holde sine investeringer i meget, meget lang tid. Fordi så arbejder tiden og markedet for dig. Når du starter med at investere som ung, så har du også den fordel, at du har langt mindre ansvar. Fordi du har højst sandsynligt ikke nogen familie endnu, som skal forsørges, og højst sandsynligt heller ikke nogen store lån, der skal tilbagebetales. Ofte der vil dine økonomiske forpligtelser være ret beskedne. Det kan også være, at du er i en situation, hvor din mad- og boligpost ikke er særlig høje, og det giver dig så ekstra penge til at investere med. Den her frihed, den giver dig muligheden for at tage en større risiko, fordi hvis der for eksempel er en eller anden nedtur i markedet, det kunne være på grund af en finanskrise eller en pandemi, så har du rigtig god tid til at lade markedet passe sig selv og korrigere og komme op igen. Hvorimod hvis du starter senere, så er du lidt mere afhængig af timing at ramme markedet på et rigtigt tidspunkt, fordi det kan godt være, hvis der kommer en stor nedtur, at du så ikke har tid nok til at lade markedet arbejde sig tilbage op, inden du skal bruge pengene. Så hvis du er ung og udnytter, at du ikke har særlig meget ansvar endnu, så kan det faktisk være, at du er en af dem, der har muligheden for at sætte dig selv i en situation, hvor du kan investere en ret stor procentdel af din indkomst. En fed ting er også, at der er ikke nogen, der forventer noget af en, når man er i 20'erne. Der er ikke nogen, der ser skævt til dig, hvis du ikke har fået børn, eller ikke har købt et hus, eller ikke er blevet CEO i Vestas endnu. Så udnyt dine 20'ere til at leve sparsomligt, fordi der er ikke nogen, der opdager det alligevel. Og det er altså et årti, hvor dine økonomiske beslutninger virkelig kan have en stor indflydelse på, hvordan resten af dit liv kommer til at se ud bagefter. Udover det, så er det også bare blevet ekstremt nemt som ung at investere selv, fordi at før i tiden, der skulle man ringe til sin bankmand og have ham til at handle for sig. Det var forbundet med en hel masse gebyrer, hvor man skulle betale for at have et depot i banken, og man skulle betale for at have en person til at handle for sig osv. Det vil sige, at det var meget svært som ung at handle, fordi at på grund af de her gebyrer, så skulle man også handle for nogle ret store beløber, for at det overhovedet kunne betale sig at handle aktier. Men i dag der har vi online-platforme, såsom Nordnet og Saxo Bank, som gør det virkelig nemt at handle selv for ret små beløber. Saxo Bank har for eksempel ikke nogen minimumskotage, og Nordnet de gør det muligt at lave en gratis månedsopsparing. Jeg har lavet en video, hvor jeg forklarer mere om de her gebyrer, også de skjulte, og sammenligner Nordnet og Saxo Bank lidt mere i detaljer, så du kan få en idé om noget af det måske var noget for dig. Den kan du se, hvis du klikker heroppe på. Husk, at jeg ikke er finansiel rådgiver, og det her det er ikke finansiel rådgivning. Du skal altid lave din egen research, inden du investerer. Det er dine penge, og det er dit ansvar, så du skal ikke lytte til, hvad andre siger, du skal gøre med dine penge. Du skal beslutte, hvad du gør med dine penge. Jeg giver dig den her information, fordi jeg rigtig gerne selv ville have vidst det, dengang jeg var 20. Men du skal altid huske, at der er en risiko forbundet med at investere. Og selvom at du har et forventet afkast, så kan det godt ske, at du kan miste penge. Og derfor skal du aldrig investere penge, som du ikke kan undvære. Et sidste tip dog, det er, hvis du investerer, så sørg for altid at gøre det i starten af måneden. Gør det som det første, før du overhovedet betaler til noget andet. Fordi man kan meget hurtigt komme ind i et loop, hvor at de penge, man får ind, de lige så stille forsvinder til mad og til sko og til regninger osv. Og det skal vi selvfølgelig have. Men vi har bare psykologisk en tendens til at bruge de penge, der står på kontoen. Så derfor er et rigtig godt råd at starte med at investere, sådan at du ikke skal finde penge i slutningen af måneden. Fordi der er det meget sværere at finde 500 kroner for eksempel til at investere for, end det er i starten af måneden. Hvis du investerer i starten af måneden, så kan du tilpasse resten af måneden ud fra, hvad der er tilbage, i stedet for omvendt. Jeg håber, at den her video var brugbar for dig. Om du så er 20 eller 25, eller måske endda 30 ligesom mig selv, så er det aldrig for sent at komme i gang med at investere. Hvis du gerne vil se flere penge, ikke flere penge. Hvis du gerne vil se flere videoer om penge, økonomisk uafhængighed, privatøkonomi og investering, så klik på subscribe og klokken hernede i bunden, så kommer der mange flere videoer til dig. Inden du smutter, så må du meget gerne efterlade et like til algoritmen. Det er en kæmpe hjælp. Men ellers så tusind tak, fordi I kiggede med. Det har været fedt. Mit navn, det er Kasper. Vi ses på internettet.